Nu er I Askebær, mand. Fuck, det er Askebær, det skal tømmes, mand. Jeg mener det, mand. Sådan her tømmer vi det i vores dage, mand. På Amager, mand. Tømmer I det på Askebær på den måde her, mand. Hvor fedt, du. Hvor helvede, sådan et godt Askebær, det skal dø. Fuldstændig, mand. Jeg mener det, mand. Også den der flagerhus her, mand. Den skal også brændes for det tastaturet, mand. Hvor helvede, musen, mand, også, mand. Hold lige. Sindssygt, mand. Også den her, mand. Pengene, mand. Brænder du det? Pengene, mand. Det skal også. Vi skal være ned. Svæver, nu skal det få mere med. Det overtog jeg lige 2 sekunder. Prøv at se ud på bordet, mand. Det bliver en god oprydning. Bare brændes mere, mand. Prøv at se. Sådan efter. Sådan tømmer man Askebær på Amager. Der er ikke noget tilbage, kun gløder, mand. Der er kun gløder tilbage. Og så meget damp. Og meget damp. Hvordan fanden slukker vi det der? Nå ja, på Amager her gør man det. Sammen med sølvpapirerne. Og det er sådan, det er meget smart. Og så lad være med at ryge i 2 sekunder bagefter det her, fordi det bliver hæftigt der. Jeg svæver, man. Det bliver en af dem hæftigt sådan noget her, man. For helvede, det var varmt sådan noget, man. På Amager, når man har tømt et Askebær, så ruller man bare kanjon sådan rundt der, om. så kan der askes på det igen, kan du se det, mand? Det er perfekt. Og sådan bliver vi ved. Ja. Det hele skal bare brændes. Man putter bare mere på det. Mere, mand. Hele tiden. Og så tænder du på pis. Sådan skal det være, mand. For helvede, mand. Og så brænder der bare endnu mere på det. Sådan et griseplads. Sådan der, mand. Sådan er små et andet sted. Hvor fanden er små i hinanden? Hvad? Hallo, det er genialt, mand.